jeg tror aldrig, det bliver en vane. Der er jeg ligesom et lille kig hver gang. Det er lyden, det er vibrationerne, og så i det øjeblik, hvor jeg kører på trykluft, den ene omgang på trykluft, der er alle mine sanser spændt til bristepunkt for at høre, er der en unormal lyd? Er der et eller andet opført, den tager anderledes? For der kan jeg nå at stoppe den lynhurtigt igen. Så stopper den, og så kan man næsten ikke høre noget. Man næsten ikke høre sig selv. En lille smule gåsehud, lige så meget af publikum, ikke, det er der hver gang.